Og zombierne har faktisk en meget, meget lang historie. Det er en myte, der går mange år tilbage og er skabt i mange forskellige kulturer. Blandt andet i Afrika, hvor den blev eksporteret til Karibien, hvorefter den er blevet eksporteret videre til vores egen kultur og til vores egen tid som en myte. Ikke mindst skabt af Hollywood. Hollywood skaber monsterfilm allerede i stumfilmstiden, og i mellemkrigsårene blev nogle af de mest berømte skabt, som for eksempel King Kong og Frankensteins monster og Mumiens hævn. Og efter krigen bliver det en stor genre igen. Der er mange, der mener, at årsagen til, at monsterfilm efter 2. verdenskrig blev så stor en genre, det var på grund af datidens frygt for atomkrig. Man levede i 50'erne og 60'erne, der levede man i atomkrigens mulige slagskygge. Det var den kolde krig. For mennesket kan det være svært at behandle en frygt, som er så virkelig. Og derfor er der nogen, der mener, at man projekterer sin frygt over på imaginære rædsler og imaginære væsener. Måske var det også det, man gjorde i middelalderen og tidligere, når man sad rundt om bålet og fortalte røverhistorier og skrækhistorier om elverpiger, om trolde, om nisser og nøgen. Måske var det en måde at projektere en virkelig frygt på. Således var det også i den kolde krig. Nu har vi fået et nyt monster. Vi har fået zombien, den levende døde. Og den er lidt anderledes end de væsener, der kom i 50'erne og 60'erne. Det var meget ofte monster, der kom udefra, fra det ydre rum, eller var skabt af atomeksperimenter, eller kemiske eksperimenter, eller hvad ved jeg. Zombien er jo også et monster, som er i pagt med vores egen tid. Fordi det er ikke et monster, som i 50'erne, der kom fra det ydre rum, og kom udefra. Det er noget, der er meget mere nært. Det er vores egne, der bliver lavet til et andet monster. Derfor er monsteret også i pagt med vores egen tid, fordi zombien bliver skabt af et samfund, der bryder sammen. Både en samfundsstruktur, der bryder sammen, civilt samfund, der bryder sammen, men også en natur, der bryder sammen. Og det er en frygt, vi jo lever med til dagligt, hvor indlandsisen smelter, og hvor Amazonas brænder, og hvor vi må leve med konsekvenserne af en kommende klimakrise. Når vi ser zombiefilm, så er vi simpelthen vidne til vores egen fremtid af apokalypse. Og derfor så er der nogen, der mener, at vi projekterer den frygt over på et imaginært monster, fordi at skulle forholde sig til en klimakrise dagligt kan blive for overvældende og fortrykkende. Og derfor så er zombien muligvis en ventil, hvormed vi kan forholde os til en rædsel, der er mere jordnær, men også imaginær.